Hej og velkommen til. I dag der spiller vi Deathrun Escape Dingeling sammen med Saki. Vi prøvede en masse maps, før der var Isco og Bimse med os, og så prøvede vi sådan en masse forskellige escape maps. Vi prøvede sådan noget Slide and Doors 4, som var kommet, men det var rigtig hurtigt overstået, og det var ikke så godt, det map. Så prøvede vi noget eller en andet escape map, og et helt tredje escape map, som det ene, det var voldsvært, som vi ikke rigtig fik klaret. Det tredje, det var mega nemt. Og så gik de andre, og så var mig sagt tilbage, og så så vi, at det var Deathrun, så tænkte så prøvede vi det. Og det var faktisk meget godt. Jeg prøvede ikke med Bimse før. Det her, det er noget bedre. Det er meget sværere og længere. Og ja, det er faktisk rigtig godt map. Så det får I nogle clips af her. Inden vi går i gang, så skal jeg selvfølgelig også lige sige, itemshoppen, brug lige koden KØNNE. Og like og abonner gerne abonner på kanalen og like gerne videoen, hvis du allerede har gjort det. Og så en sidste ting, før videoen starter. Så får jeg lige et lille klip af mig, der trækker vinderen til det der giveaway. Fordi jeg har brugt sådan en hjemmeside, og så vil jeg bare vise, at man kan se, at det er legit, at det er en tilfældig kommentar, ikke mig, der sidder og vælger en eller anden. Så det får jeg et lille klip af, inden det går i gang. Jeg skal nu finde vinderen af mit giveaway, og det gør jeg inde på den her side. Der er 1251 deltagere. Jeg går ud fra, at nogle af dem har skrevet flere gange. Så det jeg gør, det er, at jeg vælger en tilfældig vinder nu. Og så går jeg ind og tjekker efterfølgende, om personen har skrevet mere end en gang, for at sikre, at det ikke er snyd. Så vi vælger en vinder. Hej, kunde. Mange skriver kunde. Kunde, det er fordi, det er autokorrekt. Jeg ved ikke, hvorfor den gør det. Hej, kunde. Jeg hedder Matti HN på Fortnite. PS, elsker din video. Håber, du bliver ved med YouTube fuldtid. Mange tak for det. Jeg kommer til at tilføje dig i Fortnite, og så når der så kommer et skin i shop, du gerne vil have, så må du skrive til mig. Så giver jeg dig det. I'm number one. Number one, kinda number one. Ja, yeah, yeet. Jeg tager toren. Jeg er stadig starting game, så I... Nå, ja, det er jeg også lige. Jeg svæver lige her. Okay. Player one. Okay. Åh, oh, der er en traveler. Åh, oh, for helt! Ja, jeg er nået op til mit checkpoint. Den er vundet. Jeg gik i panik. Okay. Er det også lidt tidligt, vi bliver outplayed? Ja, det må man sige. Og det er også lidt hurtigt, at de her, de er der. Jeg er spawn protecting nu. Kæmpe is. Hvad okay, det min teammate har brug for min hjælp. Det, det, jeg tror ikke, jeg gav dem der. Nej, det tror jeg faktisk heller ikke. Det gider os. Hoppede du ind i sådan et sted, hvor der var sådan noget sort noget? Nej, det var sådan noget. Nej, det var det. Okay, jeg ser, lige nu ser jeg en rød lampe. Ja, jeg skal lige bait de her traps, så jeg lige kan komme. Så ser jeg noget rød, det er måske bare den, hvor jeg skal ikke gå. Jeg ser noget her. Jeg har en bouncer. Der kan jeg ikke komme ind. Nevermind. Jeg kan se et sted, hvor en bouncer skal være ved mig. Ja, yeah, okay, så er det måske. Og der dør man. En bouncer. Okay, jeg døde. Okay, fint. Jamen, det der sker, det er simpelthen, at jeg skal klare noget. Fuck, jeg dør. Så svært. For du. Hvad er det her? Jeg kan ikke komme ind her. Godt. Jeg tror ikke, jeg skal hoppe på sådan en, jeg skal hoppe på sådan en stødting. Men så skal jeg bounce op det rigtige sted. Ja, okay. Hvad skal du finde? Jeg skal bare bruge en bouncer. Jeg kan ikke rigtig gøre noget. Der er nogle traps, jeg skal bait. Det tror jeg ikke. Der er bare nogle traps, jeg skal bait. For at komme over på den anden side. Kan jeg bait den her trap på en eller anden måde? Den gik af der. Fik jeg med en? Nej, jeg fik kun en. Jeg fik en til. Jeg kan ikke sætte den her. Shit. Okay. Fuck! Er det lidt dårligt, jeg ikke kan lave noget imens? Det er skadet. Ja. Bort, jeg har den nu. Jeg har den bouncer. Jeg smider den ned til dig. Håber jeg kan nå den her dø så. Prøv bare en der. Eat, okay. Kæmpe nice. Jeg er lige helt op. Okay, jeg kan allerede mærke nu, at den bliver svær. Men heroppe der er impulser og sådan noget, det er måske bedre. Ja, her med, nu skal jeg lave noget med nogle traps. Yep, ja. God tur. Der er sådan en støde ting, og så er der traps. Ja, jeg har skulle hoppe op på sådan en støde ting, så skulle jeg længere opad i luften. Ja, det skal jeg også. Yep, god tur. First try. Ja, ja, men skal du så ikke over et eller andet? Jo, over sådan en hegn. Ja. Ja, vent lidt. Nå, der er det der lange hop. Hold da. Okay, der er sådan en, der blokker. Later. Ja, okay. Men det der stødhop lader jeg først, men det fejler altså nok nu. Tror jeg. Se. Ja, jeg fik den. Jeg fik der. Eller der. Fuck. Ja, det er meget mere heldig forstand, det der. Det tror jeg gerne på. Ja, der fik jeg den igen. Sådan. Okay. Og så men, bare over det lange hop. Ja, men det er sådan... Det er lidt svært, fordi der er sådan en, der blokker.
Okay, fik der. Okay, så er det input. Ja. Kig lige efter traps. Okay, vi er good. Ja, checkpoint. Input. Ja, en inputsgranat. Godt. Der skal du nok inputs mig derhen. Ja. Så hvordan gør vi det? Jeg skal vel stå heroppe måske, ikke? Kan du sætte den bag mig her? Okay, den ryger der, så jeg skal have den herfra. Okay. Ja, bare lige bag dig. Ja, man kan det ramme. Måske smart. Prøv at hoppe. Okay, lige se. Jeg rammer dig nu, tror jeg. Prøv. Ja, okay. Så kan være, jeg skal løbe måske. Det tror jeg måske, du skal. Okay, det bliver satme svært at tage, men jeg kan lide det. Ja. Okay, så jeg kommer, skal jeg bare komme løbende, og så kaster du den? Ja. Okay, løbe. Okay, jeg skal lige finde ud af, hvornår det er, man skal ramme. Det skal vi ikke engang. Ja, du har et checkpoint derovre, har du ikke? Jeg er over hende ned bunden. Ja, og jeg har også... Ja, okay, så der er, skal jeg bare lave det en gang? Det ville også være ondt, så vi skulle gøre det to gange i træk. Jeg har bekendt. Ja. Og så skal jeg lave et checkpoint. Okay. Da-da-da-da-da-da. Checkpoint. Perfekt, okay. Så skal du vel ramme den her bag mig. Jeg kaster den lige der bag dig på kanten. Ja. Det kan måske være der. Ikke helt. Jeg kan ikke rigtig se, hvor du er, men jeg kan godt. Okay, jeg kan også bare tælle ned, er du klar? Ja. 3, 2, 1. Jo, det går, det må jeg gøre det for. 2, 1. Jo, perfekt. Perfekt. Okay. Jeg kører fyrværkeri. Yes. Er du inde med mig? Ja, vi er i samme rum. Okay, perfekt. Hej. Eller næsten samme jeg rum. Jeg kan ikke komme ind til dig. Nej, ikke. Nope. Hvad så med her? Hvordan... op på faklerne måske? Der er bander, vi kan smadre, tror jeg. Der er ikke noget bag det. Jeg er heroppe på reolerne nu. Kan jeg så komme herover? Nej. Jeg kan se snemænd, men jeg kan ikke få fat i dem. Det kan jeg sgu ikke se. Hvad sådan, jeg skulle? Jeg har vinduet med. Det bliver svært at komme. Jeg tror, jeg... Når jeg skal... Okay. Der er et X her, hvor du skal kaste en snemand hen. For jeg kan komme op i vinduet. Ja. Men hvordan... Jeg kan ikke nå dem herfra. Du har et vindue der, du kan gå igennem. Det har jeg sgu også. Godt spottet. Lidt op på faklen først. Sådan. Okay, der er når man har traps herinde, og man skal bait lige noget. Har jeg også et vindue? Nej, jeg har ikke et vindue. Okay, så der er simpelthen en trap-tron, jeg skal bait. Yes. Det er lige dig. Det er langt siden, jeg rigtig har gjort det. Det er simpelthen lige dig. Det er tæt på. Sådan der. Så er jeg nede i noget. Der er også en trap nede i vandet. Okay. Kan jeg gå her? Okay, her er jeg i sikkerhed. Men hvor skal jeg så her? Okay. Jeg lige... fuck. Så kommer jeg nok ind ud over ved snemændene. Nej, du er det heller ikke. Åh, der ramte den. Ja da. Det var sgu også på side. Jeg skal lade. Nej. Shit. Bare blive med at hoppe til at jump, hvis ikke så hurtigt der igen. Ja, ikke når du er så meget der. Okay, så hopper jeg lige to gange. Første gang du får jump, hvis ikke, så passer pointen lige præcis med. Men du bare så til alle mulige sider og sådan noget. Det er fordi, jeg sådan kan... Det øverste er, at vinduet det får mig. Det er ikke at blive der. Okay, det er horribelt at se på det der. Det kan jeg godt stå. Sådan. Okay. Ja da. Det er sgu også på tide. Snemand. Lige der. Giv mig en snemand. Så er det din tur til trap tunnel. Hvad skal jeg her? Skal jeg have min snemand med her måske? Jeg har fået et spawn pad her. Okay. Jeg skal bruge et boost pad. Ja, jeg så der lå et eller andet bag væggen. Ja. Nå, min team er der brug for noget. Du har brug for en... Boost pad. Et speed boost. Ja, speed ting der, ja. Og det er, hvor man skal bruge det. Hvor skal jeg droppe hen? Jeg går lige hen, så kan jeg lige se, hvor jeg skal være. Hvor er du hen? Nej, jeg er lige ved siden der. Ja, vi skal nok... Kan jeg kravle hernede hjemme? Kan du ikke komme tilbage? Nej, det kan du selvfølgelig. Nå, du skal kravle hernede i vandet. Sneaky. Tak. Jeg kan ikke komme op igen. Kan jeg heller ikke. Sådan er nu, kan jeg. Det er noget rigtig lort, det her. Nej, jeg spurgte helt andet på den anden side af en idiot. Hvordan kom du op på defense her?
Der hvor det ikke var lige højt. Men jeg er inde hos dig nu. Vent, hvad? Vent, hvad? Vent. Jeg kan ikke komme tilbage. Man kan bytte råd. jeg vil hjem. For, så du skal respawn måske. Der er old shit, der er noget, der kommer og dræber mig. Der er en timer ved mig herovre. Jeg skal lave den på time. Oh. Jamen det er også det. Det er den, der kommer og dræber mig. Okay, skal jeg herhen igen? Hvor skal jeg hen her? I don't get this. Hvor skal jeg hen? Ah. Miau. Og så skal vi tilbage igen i hullet, eller hvad? Ja, det går jeg ud fra. Og så, så er vi sikkert hurtigt nok til at klare det hele nu. Tænd på spawn pad, siger du? Ja, bare som en sikkerhed. Så lige vente til den kommer tilbage. Og så er du oppe på den der raining, så kan du sagtens bare hoppe. På den måde. Ja, jeg er her nu. Og så skal den bare videre igen. Gør den der, I get it. Okay, jeg er videre. Er du klar den også? Perfekt. Så er det en rushebane. Min teammate har brug for min hjælp. Nå, jeg kan forklare dig, hvor der du skal gå. Ja, det kan du. Hej. Kan jeg stå? Nej, du skal helt ud i højre side. Kig op, lidt længere. Bum. Så drejer vi til højre. Du. En lige linje. Ja, hvor langt? Lidt længere. Kig bare lige op. Sådan der. Så skal vi helt frem igen. Helt hen til siden på den blok, eller hvordan? Det, du er bare inden for den linje her, det er så meget fint. Okay. Nej, det gør det ikke. En længere frem. Ja. Oh, yes, det ser rigtigt ud. Så skal vi fremad igen, og det gør du til den sidste firkant på blokken foran dig. En blok mere? Ja, okay. En længere. Ja. Yes. Okay. Drejer vi til venstre. Det er den vej, du peger. Ja, den der vej. Okay. Yes, det gør vi til den første firkant på blokken foran dig nu. En længere endnu, okay. Yep. Ja. Super. Ja. Og så skal vi fremad igen, og det gør vi til den første firkant på næste blok. Men en blok videre end det også. Yes, ja, okay. Vi er der. Ja. Ind mod midten igen, og det gør vi til den første firkant på blokken foran dig. Bare en videre. Her. Yes. Og så skal vi ellers bare direkte i mål. Ja. Er jeg Gucci her så, eller hvad? Okay. Du er meget hammer Gucci. Okay, det var en nemmere måde at forklare det på. Okay. Længere, en hel blok længere, og så stop. Og så en halv blok længere. Du. Ja. Så skal du lige frem. Jeg eat. Nu går det fremad, okay. Og der skal du, den blok, eller den hele blok længere hen end dig, der skal du helt ind for enden af den. Går godt stillinger frem. Ja, lidt længere. Der er jeg. Super. Og så skal du mod, det så mod højre. Ja. Og der skal du længere frem, bare gå lige stille frem, jeg skal nok sige stop. Stop. Helt ud på enden af den blok der. Yes. Og så skal du lige frem, helt ind mod væggen. Helt ind? Ja, helt ind mod væggen. Og så skal du, lige en til højre, så skulle du kunne gå ind. Let's go! Så forstod jeg dig, man skal. Vi er absolutely in this. Okay, nu er jeg nede, eller hvad? Okay, nu er vi siden hinanden igen. Vi er inde i en, hvad er det her? En diner? Nå, vi skal ud her, ja. Vent, der kan ikke komme igennem det vindue. Nej, det er bare sådan, vi kan sige. Der er en tuk-tuk og en lama. Hvordan lama? Men du har sådan en sindssyg. Men, Har jeg ikke lige set. En dør herovre. Når der en dør her. Der er ikke noget inde i mig. Det er bare nej, der er heller ikke noget her, umiddelbart. Hvor vil jeg gemme mit våben? Ja. Hvis det er et våben, jeg skal finde overhovedet. Det må det ikke, det er det. Du skal vel have ham der væk på en eller anden måde. Og der er lagemand. Nu kan jeg se lagemand. Er det hoverboard? Ja, men det, jeg tror ikke, jeg kan få fat i det nu. Jeg hoppe herop og gøre et eller andet, måske op på faklerne? Næh. Jeg tror ikke, jeg kan gøre noget, kan jeg? Wait a minute. Nej, nu kan jeg ikke nu. Der kan jeg komme herind. Har du fundet noget? Jeg har fundet et vindue, jeg kan kravle ind af også. Men der er en trap ind, så skal jeg lige bait. Jeg kan ikke gennem i vindue, kan man da? Jo. Okay. Jeg har også en trap med en vindue. Jeg har fundet skud. Okay, så er der nok et våben mere end hos mig. Jeg har fundet light ammunition. Okay, wow.
Den skal jeg sætte mig ved, det sådan der. Nå, en minigun! Ah, okay. Eller det. Jeg skal lige have fat i skuden igen. Så skal jeg så have noget igen. Ah, kom ud! Jeg kan ikke komme ud! Kravl ud, banan! Men han vil ikke leve. Han vil ikke leve. Vil ikke leve. Ah, sådan. Kan jeg så smide en vindue ud til dig her? Ja, men kan du komme ud igen, når du først er inde? Ja. What the fuck, det hedder min banan, ikke? Det var sådan her. Værsgo. Okay, så får du lige 100 skud her. Mange tak. Så okay, du... jeg går bare ud og nakker om, og så bliver jeg bare ved med at nakke. Ja. Okay. Jeg... Væk. Kan jeg bare herhen? Så er den der. Spawner igen. Jeg tror ikke, han spawner igen. Kan jeg også snakke lame en? Ikke. Det tror jeg ikke, noget meget for. Nej. Nå, hvad har du så? Og jeg har et checkpoint her. Okay, så er vi ved siden af en anden. Jeg kan se dit board. Og så er der et eller andet mærkelig sti. Hvad er det her? Med lava? Okay. Ja, men det er, der er sådan en bølge over lava. Ja, præcis. Hvad er det? Du skal også bruge et board, så. Kan man svæve på det? Ja. Ah. Okay, hvad er den her vej? Hvad er der her? Der er noget vand. Nej, hvad er det her? Kommer ned. Der er parkour. Med traps. Du skal baites. Det... Oha. Hey, du er på vej ind til mit bord. Det er nok, ja. Nej! Okay. Nej. Jeg troede, jeg skulle lande på sådan en fakkel mere. Der var sådan en af de der pinball nogen. Ja, jeg så det. Jeg står lige over dig. Ah! Ja, men jeg tror, jeg skal have dig hen til bordet først. Og så, ja. Så skal jeg nok noget ind på den anden side. Okay, nu skal jeg over på den der pinball ind der. Let's go! Ja, okay. Your teammate need your help. Okay. Det er mig. Det. Kan du få bordet ind igennem vinduet? Så skal jeg nok stå på det. Og få det placeret den vej. Da-da-da. Da-da-da-da-da-da-da-da. Er det? Jeg kan måske puffe til det også. Sådan der! Ja. Yeah. Nej, ikke, hvor er du på vej hen, Bo? Hvor der? Jeg tror, det gik i stykker. Nej, okay, jeg har også en parkour ting her. Ja, okay, så skal jeg tilbage igen, ja. Ups, glemte hop. Ja, det er også uheldigt. Har du også en pinball ting, jeg skal hoppe på? Ja. Det var også det, den lavede mig. For at chauffe en sikker. Og selvom jeg ved, at den kommer til at gøre det. For jeg er altid lige midt hop. Men den her lama, den her står bare der, og man kan ikke gøre noget med den. Ah, nice. Okay. Så kommer du derover, ja, og så skal jeg have et board igen. Ja. Så tag det der ikke overhovedet. Overhovedet ikke. Åh. Du skal ikke røre det overhovedet. Du må ikke røre det. Okay, jeg går helt væk. Jeg går herhen. Så flyver det til alle sider, nemlig. Jeg går herhen og kigger. Ja. Come on. Lad mig skubbe til dig bort. Ja. Ej! Fuck. Det nægter den. Den gider sgu ikke ind. Nej. Det er faktisk... Det er fucked. Jeg smadrer det her bord. Det er et andet bord. This is not the one. Jeg kan heller ikke komme til dig på. Jo, sådan her, okay. Altså, jeg rører ikke bordet lige nu. Der er ingen af os, der rører bordet. Det er bare den boks, der bare rører bordet. Ja! Yeah. Perfekt. Dumme boks. Ui. Åh, spawn pad. Eat. Og så skal jeg den her. Jeg har sådan en hvor jeg kan komme op, men det er helt rigtig vej. Hvordan? Nå, sure. Outsmarted. Ja, yeah, men prøv så at se, hvad der sker. What? Okay. Det skal jo ikke lænde sig op hen på den anden side. Nej, for den måde. Okay. På den måde. Au. Fuck. Så er det der. Okay. Jeg skal bruge en booster. Yep. Så skal man så bare hoppe fra tag til tag. Ah. Åh, oh, please ikke falde ned. Sådan der. Jeg skal selvfølgelig hoppe. Sådan der, I got it now. Nice.
Okay, der dør man ind. Ja. Og man skal ned. Eller hvordan? Ja, jeg er hernede, eller? Der er landet. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal komme derned. Hvad med derude til højre? Kan du hoppe ned på den boks dernede? Det er faktisk klogt. Den er ikke set. Okay. You are the blind motherfucker. Ja, det må man sige. Godt, du har dig med. Okay. Nu er jeg nok samme orden dig. Okay, gulvtæppe, jeg bare skulle ned igennem ind i hjørnet, så der er ikke noget bund at gøre overhovedet. Hvad piler mig? Skal man ned i gulvtæppe, eller hvad? Jamen, det er et bait. Prøv under trappen, er der ikke et gulvtæppe derinde? Jo. Men der kan jeg da heller ikke. Lige i midten. I ja. Midten. Nå, okay, du kan godt være, at du skal op og hente bålet først. Nå. Ah. Det er lige inde til højre. Ja, jeg skal lige bait en trap først. Ja. Men den gider ikke gå af en eller anden grund. Der vil den. Der er også en trap. Okay, så den skal sættes. Bålet skal sættes på der, hvor sengen er, eller hvad? Ja. Og pilen peger. Ah, og så... Ah, smart. Okay. Jeg kom ud på den anden side. Jeg har en... Simpelthen sådan en snikgranat her. Lad os se. Ja, og så skal den... Ah, what? Når man skal bait sådan tre traps med forhindringer i vejen. Hvorfor kan den ikke gå af? Nå, på den måde... Af. Okay, jeg kan godt se, hvad du mener med, at man ikke kan se, hvor de er. Ja, men mange af dem ligger på gulvet. Man skal kigge helt op i loftet. Ja, jeg kan godt se, det er lidt bøvlet. Mange af dem på gulvet. Jeg kan sige, det ser rigtig dumt ud at stå og kigge på en banan og bare kigge op i luften. Det kan jeg godt forstå. Okay, så er jeg udenfor. Hej. Yes, så skal jeg ramme dig med sådan en satan her. En impuls igen? Sådan, nej, isting. Så det kan godt være, du vil, jeg ved ikke, om du vil længere tilbage, så er du klar på, at du bliver skudt fremad, og... Åh, okay, kan du ikke bare... Jeg kaster den cirka der, jeg tror, du skal stå foran den stadig, eller hvad? Ja, bare prøv at... Bare prøv at kaste. Det var et hegn. Det er jo uheldigt. Jeg kaster den bag dig der. Så får jeg selvfølgelig lidt jump-fatig. Ikke ret i med uden lucky. Ja, det er faktisk rigtig uheldigt, og du får killet, fordi du rammer mig med den. Jeg har nemmere ved at kaste lige der, tror jeg. Det er sådan det bedste. Okay. Ja, der kan jeg ramme. Ja, der kom ind i bænken. Okay. Så en bænk. Dumme bænk. Det var, hvad du skal stå helt sådan lidt længere til højre, måske. Ja, her. Ja, måske længere frem. Der kom jeg for langt. Hurra. Perfekt. Ja, det er. Er der et checkpoint her, måske? Er det ikke? Åh nej, åh nej, åh nej, nej. Jeg gik op ad trappen, jeg tænkte, der var noget deroppe. Det var der ikke. Jeg skal dreje. Ophæng. Yeah. Den er en god, tror jeg. Ej, kan jeg... jo, den går lige. Ja da. Okay. Jeg skal lige have den her. Det er en impuls, jeg får. Okay. Yes. Ja, kan ikke komme over med nice. Okay, så hvor skal jeg... Nede bag mig et eller andet sted. Der måske. Ja da. Kæmpe i. Okay, perfekt. Got the wrong. Så skal jeg... Nu har jeg en is. Okay. Og så skal du dog impulse mig. Ja. Okay, du skal lige have den first try, hva? Selvfølgelig skal jeg det. Men jeg har så meget bøvl med den dumme sten. Okay. Ja. Sådan der. Sådan. Kan du lure bag mig? Okay. Ja, der er et fence i vejen. Det bliver svært, det her. Det kan godt være, du skal stå lidt mere... Jeg kommer nok til at kaste min cirka der. Det ved ikke, hvor der er, du vil stå i forhold til den. Kan du ramme bag eller ind, det kan du, kan du? Nej, det tror jeg ikke. Men det kunne jeg godt være, hvis jeg hoppede, så kunne jeg ramme lige der. Det tror jeg ikke, jeg kommer til. Nå, okay. Du kan bare... Altså, du må hoppe ud, tror jeg. Okay. Det gjorde jeg også. Jeg hoppede lidt før, det var. Okay, det var lidt for... Ah, det var faktisk lidt på. Ja. Ja da. Faktisk... Ja, jeg var lige ved at ryge ned. Den gik. Okay, så er det istunneller. Eller hvad? Angreb!
Hele vejen tilbage til sport. Let's go. Okay, wow. Eller trap. Åh, tænker godt. Der er ikke LP eliminated kønne with a trap. Hvordan? Jeg skal bruge en ice trap. Når man spawner her, ja. En ice trap. Yeesh. You need... Høj emote. Ja. What? Nå, okay. Hvad har jeg brug for? Jeg skal aktivere den her med et tøj. Jeg har en buggybom herinde. Jeg vil så lige bruge en, hvad hedder sådan en? Fyr en bold. Fyr en tomat. Fyr noget. Jeg kaster lige sådan en her. Ja. Hvad sker der? Det ved jeg ikke. Man siger bare et klik. Der ligger noget der. Nej. Der er sket noget der. Men hvad? Der er en shopping cart bag mig. What? Okay. Hvad skal du så? Kan du komme op med den? Det bliver nej. Kan jeg køre ind hjem her måske? Det går du kan, altså hvis du havde en nuf, så kunne nok også smadre de der kasser for dig. Det plejer han at være god til. Ja, freak også, ja. Men hvordan? Jeg kan køre den hen til dig, hvis du kan bruge den til et andet. Ja, det ved jeg ikke, om jeg kan. Nej, det kan jeg ikke. Tror jeg heller ikke, kan bruge den til noget. Jeg har et cobweb. Jeg har selvfølgelig det herinde. Værsgo. Jo tak. Jo, nå, der er sådan en... Ah, okay. Hold da kæft, det er smart. Den skal holde lige her. Okay, og så op på bjørnen, og så herop gælder jeg på. Hvad er det her? Der er en suppress pistol. Ja, og jeg har skud. Hvad skal jeg skyde? Nå, lagmærne måske, som drønner ned til dig. Kan jeg det? Kræft, ingen lykkes nogle lagmær. Jeg ramte den her, det kan jeg godt. Eller hvad? Der er golfkarts der. Det er det faktisk også. Hvor jeg skal ramme din. Den kan bare ikke smadre de der cobweb. Så her og skyde den. Nej, jeg kan ikke skyde det der. Jeg bare kan jeg ramme bilen. Hvad? Nej. Altså, der ramte bilen. Jeg har 5 boogie bombs. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til hænder. Kan jeg bruge dem her? Boogie! Ah, okay, ja, perfekt. Ja da! Okay. Jeg kunne bare kravle ind igennem vinduet, eller jeg skulle snide vinduet. Okay, nu kan jeg selvfølgelig ikke... kommer den? Den triller den ikke bare ned, hvis du bare lader den... Nej, nope, det gør den ikke, for jeg skød den inden jo. Jeg lige dræbte den. Så spawner den ny. Den triller den. Da-da-da-da-da-da! Åh, hvor kommer ned. Okay, så er spørgsmålet bare, om jeg skal herop først, eller om jeg bare skal op på... Du skal nok derop først, så skal du nok skyde min ned, for jeg kan ikke skyde min egen af en eller anden grund. Nej, der fik jeg en ice. Ah, okay. Så kan jeg også gøre, hvad vi skal det. Absolutely yeet. Det var ikke nok. Det var ikke så langt, faktisk. Der kan da godt være, at vi skal have en tur mere. Det kan faktisk godt være. Jeg har også prøvet at gå herop til starten, og se om der er en anden, der skal have herop. Det kan være en pistol til dig også, så du kan skyde. Nej. Gå tilbage igen på din ting. Ja, har du fået en ice? Ja. Yes. Ah, okay. Yeet. Sådan der. Okay. Sådan, vi er absolut lige in this. Ja. Teammate need your help. Jeg har en sådan en her. Det, nu skal over reolen. Gælder jeg på. Yes. Sådan. Der er cobweb for. Ja, prøv at hoppe ind i det. Jeg kommer igennem vinduet. Kan man godt det? Ja. Også som der er sådan en der er sådan en kryds i den. Ja. Ah, det gør det. Okay, det vidste ikke, man kunne. Nå. Jeg smider lige dem her, for det er skønt. Okay. Lige her. Skal der sige noget? Det skal der også ind på din side. Jeg går ud. Jeg tror ikke, det er dem her, man skal bruge igen, tror du? Jeg har en deagle. Nej, en pistol hedder det. Hvordan? Okay. Fuck. Okay, der så kan jeg bare parkere den selv. Jeg troede, jeg skulle ramme. Ja, jeg har også et hul i loftet herhenne. Kan jeg... Jeg har fået ice grenades. Okay, så er der... Lige at... Tag lige med for en sikker. Okay, så skal du... Parkour på dem her, okay. Ja, det bliver et kæmpe nej. Det er ret tilfældigt. Så skal man hoppe midt i? Tæt på.
Nej, jeg skal Rocket Ride der på den næste. Åh, oh, shit. Det skal nok blive rigtig godt. Ja, ja, ja. Okay, jeg kan slet ikke se, hvordan man skal på. Jeg har prøvet at hoppe lige midt på den, jeg har prøvet overalt på den her. Overhovedet ikke nok. Det tror jeg ikke, der var det, man skulle. Jeg skal godt have fra bordet af. Overhovedet ikke. Nej, det er ikke sådan. Hvordan? Det er en uheldig level at blive besejret på. Jamen det er det, fordi det er så tilfældigt. Altså jeg er overhovedet ikke tæt på at lande midt på den næste. Overhovedet ikke. Nå, tak fordi jeg har set. Jeg tror ikke, jeg kan komme op igen på bordet. Nej, det tror jeg heller ikke. Altså prøv at strafe eller noget, mens du er på vej derop eller noget. Jeg fik den der, jeg ved ikke hvordan det virkede. Jeg gjorde det tak. Jamen det var okay. Jamen, jo tak. Det var strafe for det hele. Og den skal være der, og... Ja, og en bouncer. Hvad skal man med den? Skal man bare have den med? Ja, så skal vi placere den nede i bunden, når der kommer ned. Ah, okay, på den måde. Og så man ikke dør i fall damage. Ja, og så man kan komme ind. Åh nej. Sådan. Gang til. Okay. Og så skal du bare stå derude et eller andet sted, og så hoppe på min rocket. Oh shit. Yeet. Ja, ja, det er godt, der kan team attack på. Det er kranning med super duper. Uff. Jeg sætter på her. Yes. Ja. Perfekt. Okay. Åh, oh, shit, nu bliver vi nakket igen. Man kan bare, man ved det. Ja, man ved det. Er den trapped for inden? Nope. Var det ikke det? Vi er i en grotte med lava. Men har jeg, men jeg føler ikke, jeg ramte et checkpoint. Jeg er meget bange. Jeg ramte et checkpoint. Okay. Let's go. Ja, der er noget. Okay, det skal vi vende. Okay, det er parkour. Jeg ramte et checkpoint mere. Let's go. Og det er fedt, når den er startet igen. Så. Let's go. Ja. Og så det hop der, det er selvfølgelig også lidt bedre. Okay, jeg prøver. Yeah. Nå, ja okay, vi skal begge to kaste, og så smadrer vi det ind i midten. Det giver meget god mening. Okay, jeg er herovre. Nej! Jo, det er fint. Okay, flint nok parkour. Hvor skal jeg hen, siger du? Der er sådan, ude siden, der er sådan en lille ting, du kan hoppe op på, eller sådan noget, ikke? Helt ude mod væggen. Ja. Ja, bare skyde de her bedre og lande det op. Okay, på den måde. Den nailede jeg ikke i 100%. Perfekt. Så var den der, okay. Og så helt op. Bare helt op? Ja. Og så skal jeg derover. Og så skal du derhen. Og der er det meget smart, at du skal løbe fremad, og så vende om, og så skyde bagud. I tæt på. De to første er det mest nemme, og det er kun det sidste. Okay. Ja, yeet! Kæmpe nice. Derud. Med flint nok også. Åh, oh, shit. Yep. Kan man... Ja, det kunne du også godt. Ja, det failede faktisk første gang. Og så kast Porter Fortress'et ind et eller andet sted. Bare derind på gulvet? Yeesh. Ja da! Kæmpe nice. Vi er frie! Og... Jeg kan høre fyrværkeri. Jeg kan satme høre fyrværkeri. Jeg kan ikke høre noget som helst. Dang! Hold fast, det er højt. Hold kraftigt med fest, hva'? Jeg kan ikke høre noget som helst. Hold kæft, det er højt. Hold da kæft, gud. Nej, kæft, ja. Det er kraftigt med vildt. Hvad er det for en sang, det her? Jeg ved det ikke. Sound effect. Nej, jeg har hermed hørt det, der så godt. Okay, jeg skal lige skrue voldmaren ud, så. Skal jeg skrue ned for det her, kønne? Ja, altså jeg havde... Blast! Skal jeg skrue op? Jeg kunne ikke høre dig. Jeg kunne ikke høre, hvad du sagde. Sound... Nej, nå, jeg har simpelthen ikke skruet op. Det er uheldigt, det her. Vi gør bare sådan her. Ja, sådan yep. Ja, åh, jo, ja. Okay. Det er jeg ked af, det der. Yep. Jeg kunne ikke høre, voldsomt.
Det er faktisk den bedste afslutning på noget, ja, jeg vil sige. 100%. Det var godt map. Det er svært til tider. Men ja, det, men det var godt map. Kæmpe godt map. Ja, hvad er det for en sang, det her? Det virker bekendt, det er rent nok. Det er 100% bekendt. Bare roligt, vi uploader på YouTube. Det skal nok blive striket. Ja, ja, det, ja, det finder det, vi ud af. Ja, det var meget godt map. Er det bedre eller dårligere, end det dig, hvem der spillede det her? Bedre. 100%. Tak. Det var simpelthen, jeg havde så sagt, hvad er det. Ja, det er 100% bedre.